Hvad så allesammen, velkommen til Kraus FIFA, og velkommen til noget, som jeg ikke har lavet i utrolig lang tid på kanalen. Og det er altså, som I kan se, både på titlen, men også på skærmen her, en pack opening i FIFA 17. Jeg har altså tilføjet 12.000 FIFA points, og der er altså sindssygt mange special packs ude, som EA bare har tilføjet. Bare ud, altså 45k pakke, 50k pakke, den her 55k pakke med, altså med ren CAA spiller, så kæmpe chance for at få CAA, eller hvad, altså en CAA tots. Mega pack med sjældne kort her, 55k pack, 100k pack, og ikke mindst 125k packs. Og jeg har det sådan lidt, jamen altså, hvis vi nu fyrer de her tre 125k packs, så har jeg brugt 7.500, så kan jeg købe de her to her også, så har jeg brugt 11.500, og så kan jeg måske lige åbne sådan nogle almindelige guldpakker for resten. Men ja, man kan så også på den anden side sige, at ved at købe de her store pakke her, så bliver videoen måske ikke så lang, fordi i forhold til, hvis jeg havde 12.000 FIFA points og skulle åbne en hel masse, bare sådan 150 points pakker, så er det klart, så vil så vil pointsene jo falde meget langsommere, så der, det bliver højst sandsynligt ikke en særlig lang video det her. Men hvis det rent faktisk er sådan, jeg er færdig med at redigere videoen, og den desværre ikke blev over 10 minutter lang, så kan jeg selvfølgelig også bare lave sort skærm resten af tiden, så den rent faktisk bliver over 10 minutter lang, ligesom visse andre danske YouTubere gør. Men nok snak, så vi ikke bare hoppe direkte ind i dem. Jeg ved egentlig, skulle man ikke bare tage de her 125k packs til at starte med? Lad os bare hoppe ud i det. Første pack her, bliver desværre ikke nogen walkout. For fuck's sake, det er faktisk stor flare, okay, det bliver en inform. Det bliver Jokic, first pack. Han går ikke for meget, men det er et sindssygt kort, han har. Faktisk, det er faktisk virkelig sindssygt, hvor godt kortet er. Ellers fik vi Garay, ikke noget specielt i resten, men virkelig, altså Jokic har et sindssygt kort. De stats der, 82 pace, 89 skud, 87 aflæring, 90 dribling, 88 fysik, også bare lige for at komplementere det hele. Og ikke mindst, 80 skills, 80 svagfod. Vanvittigt kort, men desværre går han ikke rigtig for noget. Så vi springer til den næste 125k pack her. Lad os åbne den. Ikke nogen walkout igen, come on, seriøst. Endnu en inform. Vi får en inform igen. Og den her gang er det ham der, hvad hedder han? Wagner. Wagner. Så to informs i streg faktisk. Og ikke en af dem har været sådan, eller ikke, det er rigtig, fordi man kan pakke nogle gode informs på det her Team of the Week faktisk. Nej, ikke rigtig ja. Faktisk lidt jeg forventede lidt bedre. Men okay, noget ellers? Nej, men okay, fuck it, lad os hoppe videre til packs. Det er den sidste 125k pack. Indtil videre har jeg fået to informs i streg, men det er sådan lidt, det var faktisk det eneste, som meget skulle indtil videre. Men lad os da holde på den her, lad os se. Holy fuck, det her var nok de værste 125k packs, jeg nogensinde har åbnet. Vi får Vertonghen, og hvad får vi ellers? Gustavo Evra. Pff, okay, det var virkelig skrald. Holy fuck. Så er det altså 100k packs, der skal reddes. Vi har to af dem, og så er det jo faktisk sådan set hele pack-openingen. Så please EA, den her gang. Eller ikke. Okay, så det var også en virkelig shit pack. Well, det er den sidste gode pakke, vi kommer til at åbne her. Jeg vil gerne være lidt rum. Hvis vi ikke får noget godt her, så bliver jeg faktisk utroligt skuffet. Så please, yay. Vi håber. For en gang skyld. Det var slet ikke spil af 750 kroner. Nej, fik vi ikke en god pack? Sikke en overraskelse. Bare lige for at køre lidt ekstra i den, så får jeg tre non-rares i en 7,5k pakke, og to af dem er sølv. Fordi at det her har jo ikke været shit nok i forvejen. Hey, okay, 3.000 coins? Ja. Yeah. Det er næsten lige før, at det her var den bedste pakke, vi åbnede i dag. Nå, jamen lad os så se det på
en positiv måde i det mindste. Jeg tror ind for holdet. Alle jer, der sidder og ser den her video nu, ved, at I ikke skal spille jeres penge på PAX. Bare tak mig senere. Nå. Men det var da slet ikke den største scam, jeg nogensinde har været ude for. Indtil til næste uge, hvor der formentlig kommer endnu et times til season, og der så kommer endnu flere promo packs, og jeg så bruger endnu flere 750 kroner, som jeg kommer til at fortryde. I hvert fald, så er det gerne at sige en tusind tak, fordi er ligesom alle sammen, hvis I er i videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.